kamp i aften imod Bahrain. Og Bahrain er jo en modstander, som er en lille nation i håndboldsammenhæng, men er bestemt ikke ude efter Bahrain. Og de har jo en spiller, som virkelig skal have øje med, det er nummer 99, Hussein Al-Sayat. En rigtig, rigtig dygtig playmaker, Hussein Al-Sayat. Han er ikke så stor, og vi fik faktisk mulighed for i går, med lidt hjælp fra en tolk, med at tale med Hussein Al-Sayat. What do you think of the level you have been playing here? Meeting Denmark tomorrow. What do you think of that? Jeg tænker altså lige om måske. Ej, for satan. Nej, det var godt en klæbe af ham. Han er ikke klænig. Ja, nu må du snakke i ham. Godt nok, I er det. Der skal vi heller ikke have noget præster stående ude i udstuen eller noget. Udenfor. Han kan ikke komme ind i udstuen. Nej, ikke når vi bare lukker døren der. Fanden, hvor er det igen? Hvor skulle I engang til? På Risse skulle min gave nu. Så, nej, nu får den rystet nogen ned. Satan. Nu rører den lige ned i mærkammeret. Nu er jeg jo igen væk.